Det her univers bliver dagligt brugt af millioner af mennesker. Det hedder Instagram. Et sted, hvor man lynhurtigt kan dele fotos og andre små beskeder. Og det har gjort de to drenge her til superstjerner. For de fleste af os er de totalt udkendt, men de unge, ja, de er vilde med dem. Morten Mønster her, 111.987 fans, der følger ham tæt. Jeppe West, 106.363. Det har gjort de to folkeskoledrenge til en rigtig god forretning. Et selvportræt taget på et drengeværelse i Svendborg. Klar til at blive beundret af fans fra hele landet. Efter 30 sekunder har jeg 40 likes. Mere end 100.000 følger Jeppe West på Instagram. Et socialt netværk, hvor brugerne deler fotos af deres hverdag. Dem, der følger mest, er nok piger ved 13-15 år. Og det er en stjernestatus, som der kan være gode penge i. Derfor modtager unge internetpersonligheder som Jeppe West jævnligt gaver og betaling fra virksomheder, der gerne vil have deres produkter vist frem. Det er simpelthen en ansigtsmaske, du lægger, en sort. Hvis de tager forskellige bestemte ting på, eller drikker noget bestemt, jamen, så er det noget, den her målgruppe helt klart også vil prøve. Og det gør det rigtig interessant for selv store brands at engagere sig i sådan nogle fænomener. Her der reklamerer jeg for Colas konkurrence, Share Coke, hvor der det der med navne på colaerne. Fans, der synes, at det her det er rigtig, rigtig spændende, og de deler det så videre med deres venner. Og på den måde spredes en kampagne som ringe i vandet. Skal vi få hygge lidt? Ja. I et storcenter på Fyn mødes Jeppe West med en jævnaldrende, der også er kendt fra de sociale medier. Men det er ikke længe, de kan gå i fred. Skal alle have tre på samme tid, eller hvad? Ja. Det må I gerne. Jeg følger Morten. Jeg følger også Morten. Jeg følger også Morten og Jeppe. De sidder godt fast. I løbet af de sidste 7 dage har 106.000 personer set videoer, syntes godt om eller kommenteret Morten Mønsters opslag på Facebook-siden Mortens blog. Earpods.dk. Der er tit firmaer, der spørger mig, om jeg vil sponsorere eller reklamere for deres firma. Og det gør de sådan hver dag, sådan 3 tilbud for jer om dagen af forskellige firmaer. Det er sgu da hyggeligt nok at møde så mange, ikke? Og det gør indtryk på de her unge forbrugere, når internetstjerner anbefaler bestemte produkter. Det er jo lidt federe, når man ser det fra folk på sin egen alder. Fordi så tænker man, at de prøver det, så hvorfor ikke også prøve det selv? På for eksempel Instagram, hvor Jeppe han er meget aktiv, der er der jo altså rigtig mange piger på vores alder, som sådan kigger og måske også har problemer med uren hud. Og hvis han så lægger et billede ind, så får alle jo til at tænke alle, ej, hjælper det der, og Jeppe har det, så må vi også have det. Bare hop ind over. Sådan der. Det blev godt. Forbrugerombudsmanden arbejder nu på nye regler for markedsføring rettet imod børn og unge, blandt andet via de sociale medier.